englænderen Paul Kilic, der i sin tid var verdens bedste sammen med Charlotte Eding fra Danmark. Den er nu par med den foranværende amatørverdensmester Vibeke Toft, hvis flotte dans med Allan Thornsberg vi mange gange har glædet os over her i Kolding, og som seerne på DR1 sikkert også har glædet sig over. Så det er med forventning, at jeg byder velkommen til Paul Kilic og Vibeke Toft. All right.
synes, du har fået lidt træning efter alle de her Come Dancing. Det svinger bedre end sidste år, Poul Erik. Mere afslappet. Ja, så siger vi med kartofler, jeg er tak for i aften. Jeg er jo ikke nogen Paul Kilde, jeg er bare en Poul Erik. Men jeg håber ikke, jeg træder det for meget over til jer. Lige så godt. Næsten lige så godt, Poul Erik. Ja, det er godt. Og vi kommer igen på lørdag. Ha' det godt indtil da. Første par på gulvet er par nummer 1, Søren Pilgaard og Maria Christensen, der repræsenterer Danmark i samba. Men nu er det slut med karrieren på turneringsplan. Parret takker af i aften efter 7 år på de bonede gulve. Fremover gælder det instruktion af andre par. Og par nummer 2 er på genvisit fra sidste uge. Det er kanadierne Brian Turner og Brigitte Meyer. De er fine eksponenter for den mere showprægede latinamerikanske dans. Tredje par er også par nummer 3. Det er sensationsparet Paul Schilling og Vibeke Topp. Og de repræsenterer England. Og dette nye par slog nok af få måneder efter samarbejdet var indledt. I The British Open blev de nummer 4 blandt 248 par. Og i aften skal de blot forsøge at besejre tre par. Og sidste par til denne indledende samba er par nummer 4, som vi husker fra sidste uge. Jon Virtue Ulfjonsson og Kara Arngrimsdóttir fra Island. Dengang dansede de standard. I aften gælder det latin. Thank you.
been content to let me shine. You always walked the step behind. So I was the one with all the glory. While you were the one with all the strength. Only a face without a name. Udgangspositioner, for nu skal vi have passodobbelt. Mexico, Mexico. Mexico. We need a union to sail a little ship around the coast of Africa, down the Gaza Strip. We
Took some salt and bacon and a half a call of bed. Then we mixed it with the Spaniards in the middle of the middle. Fire out of so the British was a coming. The boys were guys, then he used the ones that want to go. Buy some more and they began a running. From down the Mississippi to the Gulf of Mexico. Gennem 14 år har parret vundet verdensmesterskabet. Ingen har kunnet nå dem til sokkerholderne på noget tidspunkt. Og nu skal de sige farvel til karrieren. Parret er member of British Empire. Det var en udmærkelse, den engelske dronning gav parret i 1990. Så vi siger værsgo for sidste gang til Donny Burns og Gaynor Fairweather. I'd like to run away from you, but if you never found me, I would die. I'd like to break the chains you put around me, but I know I never will. You stay away and all I do is wonder why the hell I wait for you. But when did common sense prevail for lovers when we know it never will? Impossible to live with you, but I know I can never live without you. For whatever you do, never, never, never want to be in love with anyone. Like you should, so what's the good of loving as I do? Although you always laugh with love, nothing else would be good enough for you. You.
but you. Biddy beating big tipoon, boom, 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 ticket, big tech, very good, dung, lang, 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 boom, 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 ticket, very big, big tech, but the boom, ticket, very good, but the dog, the big tech, the barrel, the big tech, the barrel, the dog, the dog, the dog, the dog, the dog, the Og velkommen til Professionel Latin Cup i Roskildehallerne og det første møde på dansk grund mellem de tidligere verdensmestre Vibeke Toft og Allan Thornsberg. Vibeke Toft danser nu med Paul Killick fra England. Mens Allan Thornsberg har valgt Carmen Winchell fra Tyskland som sin nye makker. 8 par er med i Latin Cup, hvor vi allerede er i gang med semifinalens første dans, Cha-Cha-Cha. Og her par nummer 3, Paul Killick, Vibeke Toft. Jeg kan sige, at de 8 par er delt op i 2 puljer af 4 par, og vi vil præsentere parerne efterhånden, som de bliver fanget ind af vores kameraer. Dette par nummer 4, Ramjan Schardenberg og Wendy Krutze fra Holland. Og
dette par nummer to, det er for tiden bedste danske par, Jesper Dalsgaard, Susanne Bjørnsson. Og det er de jo blevet i kraft af, at Dan Thornsberg og Vibeke Toft ikke længere danser sammen. Og det er jo netop Vibeke Toft, vi har i billedet her sammen med Poul Killig, og det er lidt mærkeligt at se, at Vibeke kan danse med en anden partner pludselig. Lidt vemodigt, men samtidig også spændende for Vibeke, der har fået så god en partner. Ja, Poul Killig er jo en gammel kending af dansesporten herhjemme. Har danset sammen med Charlotte Iding og har faktisk været dansk mester sammen med hende. Brigitte Meyer, som danser sammen med Brian Turner fra Canada. Bedst kendt som showdanser. Puglia har danset cha-cha-cha færdig, og vi skal have de næste fire par på gulvet. Men ingen tvivl om, at alles øjne er rettet mod par nummer tre her, Poul Killig, Vibeke Toft, og så par nummer syv, som vi skal se på gulvet for første gang her, Allan Thornsberg, Carmen Winchell. Og ligesom det var gældende med Poul og Vibeke, er det også mærkeligt at se Allan med en anden partner, men han har bestemt fundet en pige, som passer utrolig flot til ham. Og man kan sige, at Carmen har været lidt som en plump modellervoks i Allans hænder. Han har virkelig formået at forme hende til en meget flot og feminin danser. Carmen kommer fra amatørrækkerne, hvor hun dansede sammen med Sandro Cavallini. Og sammen med ham havde hun i hvert fald mange ekshibitionistiske træk i sin dans. Det er par nummer 8, Félix Castillo og Natalia Panina. Han er amerikaner, hun fra Ukraine, og de danser sammen på ukrainsk licens. Fra nummer 6, det russiske par, Viktor Nikolsky, Larisa Davidova. De har været professionelle i et lille års tid og etableret sig blandt de 12-15 bedste par. Det norsk-hollandske par, Geir Bakke og Miriam Thyssen. Begge verdensmestre i amatørdagene. Geir Bakke sammen med Trine Deli i latinamerikanske danse, og Miriam sammen med sin bror Jan Thyssen over 10 danse. Det er sådan, at fire af de otte par er forholdsvis nye konstellationer. Også Allan Thornsberg, Carmen Winchell, og det er der jo både nogle fordele og ulemper ved. Nogle af de fordele, der kan være ved at skifte parne, det er, at du kan få en fornyet inspiration, og jeg tror, det er noget af det, som Allan og Vibeke har søgt i deres nye partner. Noget af det, der så kan være lidt svært, det er, at det tager jo lang tid at blive danset sammen, og eksempelvis en variation, som vi ser her, er ikke noget af det nemmeste at lave med en ny partner. Du har to mennesker, hvor kroppen eller kroppene skal fungere som én krop. Men de lavede det meget flot her, og med en svær timing. Og vi ser her det danske par, som laver den samme variation, men
med en anden timing. Danske par gør det for så vidt ganske udmærket, men mangler noget af den energi og også det tekniske grundlag for at kunne blande sig helt i toppen. Parne i første pulje er færdig med deres samba. Det er sådan, at de otte par konkurrerer om fire finalepladser, og de har de sædvanlige fem danse til at sikre sig en plads i finalen. Vi kan også se på en pige som Larissa her, at hun mangler lidt toning i sin krop, der giver sig udslag i, at hendes, eksempelvis at hendes fodarbejde og hendes benarbejde ikke er så godt, som vi ser fra eksempelvis Carmen. Der er Bakke med sin nye hollandske partner, Miriam Twissel. Som burde gå i finalen her i aften. Ja, må ikke vi få dem at se igen. Det er forbløffende hurtigt lykkedes Allan Thornsberg og Carmen Winchell at etablere sig i verdenseliten hos de professionelle. De dansede UK en af de helt store turneringer over i England i går aftes og sluttede på en femteplads over Kili, Vibeke Toft, sluttet som nummer 4. Så det er latindans i den absolute verdenselite, vi ser her i aften, fra de to par især. Og det næste, vi skal se, er semifinalens tredje dans, rumbanen. Og her det hollandske par, nummer 4, Harm-Jan Schardenberg, Wendy Kreutze. Her parret er nok mest kendt som et tidansepar. Det kan jo altså betyde en gang imellem, at de har utrolig mange dansere at koncentrere sig om, og så er det sjældent, at det kan blive lige så godt som de par, der vælger at satse på den ene kategori, helhjertet, som eksempelvis Paul og Vibeke her. Let's wait and see.
It may not be the perfect year. Jesper Dalsgaard, Susanne Bjørnsson. Det rent danske par. It's New Year's Eve and hopes are high. Dance one year in, kiss one goodbye. Men når man ser den her rumpa, kan man jo kun begræde, at Poul Killick og Vibeke Toft har valgt at fortsætte karrieren på engelsk licens og ikke dansk. Poul og Vibeke var jo begge to nogle fantastiske dansere, inden de begyndte at danse sammen, men også som par er de fantastisk gode. Killick og Vibeke Toft har danset flere gange mod Allan Thornsberg og Carmen Winchell med skiftende resultat. Dog kan man sige, at Poul Killick og Vibeke Toft vinder som regel på engelsk grund. Og så har Allan Thornsberg og Carmen Winchell besejret Killick Toft i Masters i Innsbruck. Men de ligger utroligt tæt, de to par. Sammen med Vibeke var Allan en utrolig dejlig danser, og det er som om, at han med Carmen her faktisk har fået lov til at stråle og fylde endnu mere i partnerskabet her. Naturligvis ligger der også et pres på Carmen Winchell. Det er ikke nemt at efterfølge Vibeke Toft. Det er bestemt en svær opgave. Men jeg tror, de gør noget af det rigtige. De forsøger ikke at lave Carmen til en ny Vibeke. Allan prøver at bruge de ting, som Carmen har. Slut på rumbanen, og de første fire par skal gøre sig klar til passodoblen. Her kan vi så møde Poul og Vibeke
noget, som jeg synes er en af deres allerbedste danse. De har sådan en dejlig ro i deres pasodoppel. Mange par har en tendens til at gøre en pasodoppel utrolig hård og meget bare staccato-agtig, men de formår at putte en blødhed ind i dansen også, som mere vældig godt kan lide. Men uden at miste den passion, der også er med til pasodoppelen. Pasodoppelen er meget, meget intens. Og det vises med al tydelighed. Her er Poul Killik og Vibeke Toft. Kamp danser også en vældig flot pasodoppel. Den er måske en anelse mere hektisk end den stil, som vi ser fra Poul og Vibeke. Men bestemt også i meget høj klasse. Og det er jo tydeligt at fornemme forskellen, når man så ser Viktor Nikovskij, Larisa Davidova, uden at forklejne deres indsats. Men der er en kvalitetsforskel på par nummer 3 og par nummer 7, og så de øvrige par. Ja, de er en klasse for sig, helt bestemt. Men vi skal til semifinalens sidste dans, Jiven. Well, you got Mr. Huey, Tammy and the jury. Oh, the whole city is oh so pretty. You see Amarillo, Gallup, New Mexico, Flagstaff, Arizona, don't forget Winona, King, Grand, Boston, San Bernardino. Oh, you get hip to this tiny trip. When you take that California tip, færdigdanset i første omgang for Poul Killik og Vibeke Toft, men det er givet for den at se senere i aften. Så turen kommet til Allan Thornsberg og Carmen Winter. Allan Thornsberg har en fantastisk evne til at få sin danseglæde frem. Yeah.
semifinalen er danset færdig, og tak for spifald fra de 800 tilskuere i Roskildehallen. De fem dommer har haft lejlighed til at studere parrene i de fem danse, og har fundet følgende finalepar. Par nummer 3, Paul Killik, Vibeke Toft, med maksimum 25 krydser. Det andet par i finalen er par nummer 5, Geir Bakke, Miriam Tvisen fra Norge, der går til finalen med 24 krydser. Med 12 krydser og på yderste mandat, par nummer 6, Viktor Nikovski og Larisa Davidova fra Rusland. Og naturligvis er også par nummer 7, Allan Thornsberg, Carmen Wintel ved i finalen, og lige så ventet med fuld score, 25 krydser. Og de fire finalepar, par nummer 3, 5, 6 og 7, er klar til cha-cha-chaen. Naturligvis kan man sige, at det er ikke verdens vigtigste turnering i aften, men der ligger jo meget prestige for både Allan og Vibeke i at vinde i aften på dansk grund. Cha-cha-chaen blev vundet med mindst mulig margen af Paul Killik og Vibeke Toft, der fik 3 første og 2 anden pladser af dommerne. Mens Allan Thornsberg og Carmen Wintel fik noteret 2 første og 3 anden pladser. Finalens næste dans er samba. For så vidt meget nydeligt det, det norsk-hollandske par laver, men man kan også godt se, at de har brug for lidt mere tid sammen. Paul har altid været en super danser, men det er som om han har fået noget endnu bedre sammen med Vibeke. Han har fået glæden ved at danse med så god en pige som Vibeke er. Begynder rigtigt at komme til udtryk nu. Man kan sige, at Carmen har klaret overgangen fra amatørkarrieren til den professionelle karriere utrolig flot.
Fire af dommerne havde Allan Thornsberg og Carmen Vintel på førstepladsen i Samba. Den sidste gik til Poul Killig og Vibeke Toft, så efter to danse har både par nummer 3 og 7 en første og en anden plads. Og så er turen kommet til rumbaen. Musikken stopper, og det skyldes, at Poul Killig og Vibeke Toft ikke er på gulvet. Det ser ud som om, der er noget galt med Vibeke Tofts kjole. Men det har ingen betydning. Nej, altså det, normalt har det ingen betydning. Det kan, hvis det sker midt i en dans, så kan det få en betydning for parret ved det, at det er lidt afhængig af, hvad det er på kjolen, der er gået i stykker, men så må du altså bruge den ene hånd til at holde kjolen på plads. Men på det her tidspunkt betyder det ikke noget som helst, som ikke for en rutineret danser som Vibeke. Og lige netop her ser vi, hvordan Poul han nyder at danse med Vibeke. Med nogle af sine tidligere partner har Poul danset meget mere for sig selv. Hvor Allan er stik modsat. Allan har altid været en fantastisk partner for damerne. Love changes everything. Days are longer, words mean more. Love changes everything. Day is deeper than before. Love will turn your world around, and that world will last forever. Yes, love. Det russiske par, vi ser her, er ikke særlig godt matchet rent fysisk. Larisa er faktisk højere end Victor. Det kan give dem lidt problemer engang imellem. Ja, i modsætning til det her par, der fysisk står utrolig godt til hinanden. Også rumbanen blev vundet af Allan Thornsberg og Carmen Vintel foran Poul Killig, Vibeke Toft. Det betyder, at Allan Thornsberg og Carmen med en førsteplads i næste dans, Paso Doblen, vil være sikker på at vinde Latin Cup foran Poul og Vibeke. For løsningen af det første møde på dansk grund mellem Allan Thornsberg og Vibeke Toft kommer først efter sidste dans, Jiven. For Paso Doblen blev vundet af Poul Killig, Vibeke Toft, så par nummer 3 og par nummer 7 ligger fuldstændig lige før sidste og afgørende dans, Jiven.
mulighed for at sammenligne de to par. Og en af forskellene, synes jeg, er, at Paul og Vibe kan danse utrolig meget sammen i alle deres figurer. Og Allan og Carmen har lidt mere, hvor de danser fra hinanden. De fire par er danset færdige, og det er nu op til dommerne at finde ud af, hvem der er vinder af Latin Cup 1997 her i Roskildehallen. Det er Allan Thornsberg og Carmen Winchell, der vinder det første møde på dansk grund mellem Allan Thornsberg og Vibeke Toft, eller bliver det Paul Kilic, Vibeke Toft. Dommernes votering gav til resultat, at Gaia Bakke, Miriam Schwissen fra Norge, slutter på tredjepladsen. Parret blev nummer 3 i 4 dansene og fik en fjerdeplads i en enkelt dans. Og det giver en tredjeplads sammenlagt. Andenpladsen går til Paul Kilic, Vibeke Toft, der altså tabte jiven til Allan og Carmen. Og det betyder, at Allan Thornsberg sammen med Carmen Winchell vinder Latin Cup og vinder det første møde på dansk grund mod sin tidligere partner, Vibeke Toft. Men igen kan det understreges, at de to par ligger uhyre tæt på hinanden. Og at begge par danser en fantastisk gang latin. Allan, tillykke med resultatet. Hvordan er det egentlig at være konkurrent til Vibeke lige pludselig? Altså, først og fremmest tak. Det er lidt af en speciel sag, det er helt sikkert. Altså, en ting, som ikke er nyt, det er jo, at vi er vant til at konkurrere, og vi er vant til at lukke os totalt ude fra de andre deltagere af turneringen. Det bliver vi simpelthen nødt til for at holde koncentrationen på vores egen dans. Så det er jo klart det middel, jeg bruger. Vi bliver nødt til at koncentrere os 100% og fokusere på os selv, og derfor siger du ikke, eller skæver du ikke til nogen andre veje. Men det er klart, at Vibeke og jeg har valgt at fortsætte vores venskab, og det er svært, det er meget svært i privatlivet, fordi der kommer en masse prøvelser, det er helt sikkert. Men jeg synes, vi klarer det godt. Du har valgt at danse sammen med Carmen Winchell, en ny, ung, tysk pige. Hvorfor hende? Ja, hun er ung. Nej, altså, jeg så en pige, som havde en utrolig naturlig instinkt for latinamerikansk dans, som jeg utrolig godt kunne lide. Det er rigtigt, hun er ung, men det ser jeg som en utrolig god ting. Hun har frisk mod, hun har lyst på at prøve en masse ting, og det er det, jeg har brug for nu i min karriere. Noget, vi ikke er så glade for herhjemme, det er, at Vibeke har valgt at danse på engelsk licens med Paul Kilic, og du og Carmen danser på tysk licens. Hvorfor? Altså, det er også noget, både Vibeke og jeg, som set, at i hvert fald jeg selv, er ked af. Men det er sådan, når det er, vi danser på så international plan, jamen så bliver vi nødt til at tænke lidt på, hvad der er mest fordelagtigt for os. Og desværre så er det sådan, så at vores valg
hvilket var utroligt svært for os at gøre op. Vi skulle gøre et valg, og det faldt altså på Tyskland i den sidste ende. Der er mange forskellige årsager til, at vi har valgt Tyskland. Men desværre så blev vi nødt til at træffe en beslutning, og Tyskland ville også have været ked af at miste kampen, så desværre blev det Tyskland. I har vundet og skal ud og give en opvisning lige om lidt. Hvad skal vi se? Ja, vi skal jo forhåbentlig se vores danseglæde og min glæde over at danse med Carmen. Først og fremmest, og det skal vi gøre i en rumba. Smukkere punktum kunne der ikke sættes for professionel Latin Cup 1997. Og med de ord siger Marianne Thygesen og John Hansen farvel og tak for i aften. Mine damer og herrer, Anna Sundberg og Carmen Nielsen. Og par nummer 1 på gulvet er Henrik Tøsbæk og Jeanette Søndergaard. Og de kommer her fra byen og debuterer i dans på tværs som professionelle. De er nu flyttet til London for at skabe sig en karriere på de bonede gulve. Par nummer 2 er ligeledes et rent danspar.
Jesper Dalsgaard og Sofie, der har valgt at blive i Danmark, hvor de driver en danseskole i København. Og de er netop hjemkommet fra Europamesterskabet som semifinalist, og vi har par nummer 3 på gulvet. Det er det engelske par, John Burns og Jane Littleton, der vil være kendt af dansk publikum. De har været her i landet mange gange som amatører. Og aftens sidste par er par nummer 4, Paul Killick og Vibeke Toft. Og de repræsenterer England, men Vibeke Toft er europæer dansk. Og dette par fik en sølvmedalje ved Europamesterskabet i Nantes i aftes. Samba! Caballo te dan sabana porque estás viejo y cansado, pero no se dan ni cuenta que un corazón amarrado, cuando le sueltan la rienda es caballo desbocado. Y si una potra lazana caballo viejo se encuentra, el pecho se le desgrana y no hace caso a faceta, y no le obedece a un freno ni lo para un pasajero. Yo la he aprendido a vivir así. Bambolero, ay, bambolera, porque mi vida yo la he aprendido a vivir así. Bambolero, bambolera, porque mi vida yo la he aprendido a vivir así. Que bien te queda el papel,
todo parece que esa es tu forma de ser. Yo confiaba ciegamente en la fiebre de tus besos. Mentiste serenamente y el telón cayó. Estudiado simulacro, fue tu mejor actuación. Destrozar mi corazón, y hoy que me lloras de veras, recuerdo tu simulacro. Perdona que no te crea. Now, Matilda.
run around the corner. Matilda, Matilda, she take me money and run Venezuela. Where the money was just... Siddende verdensmester har abdiceret, et nyt par skal anbringes på tronen. Med de ord velkommen til Gerd Weber-stadion i Halle og de professionelle verdensmesterskab i latinamerikanske danse. Det er sådan, at verdensmesterne de seneste 13 år, Donnie Burns og Gaynor Fairweather, har trukket sig tilbage, og deres afløsere skal findes i aften. 50 par har bejlet til tronen, deriblandt to danske par, Jesper og Sofie Dalsgaard, samt Henrik Tøsbæk, Jeanette Søndergaard, men de er desværre ikke blandt de 12 par, der slap gennem nåleøjet til semifinalen. Det er til gengæld to andre danskere med deres nye partnere, Allan Thornsberg, der danser sammen med Carmen Winchell på tysk licens, og Vibe Katok, der sammen med Paul Killick stiller op for England. Sammen med 10 andre par er de klar til at gå i gang med den første af semifinalens 12 danse, cha-cha-cha. Par nummer 8 er tyske Hans Reinhard Galke, Bianca Schreiber. De vandt bronze i fjor, fik sølv i både 94 og 95 og tæller blandt de absolutte favoritter i aften. Sætning til amatørerne danser semifinalen her med alle 12 par på gulvet samtidig, og det skærper kravet til parernes florkraft. Par nummer 9, Allan Thornsberg og Carmen Winchell, de har danset sammen i halvandet år, lige siden Allan Thornsberg og Vibeke Toft afbrød et succesrigt samarbejde, der kulminerede med amatørernes VM-titel i 92. Winchell er en meget talentfuld danser på 25 år. Sammen med den erfarne dansker var de i finalen i den prestigefyldte turnering i Blackpool, hvor det blev til en 5. plads. Cha-chaen slutter med Vibeke Toft og hendes nye partner Paul Killick i billedet. De har også etableret sig hurtigt i verdenstoppen og blev fire i Blackpool, lige foran Thornsberg og Winchell. Og så er det blevet tid til en samba. Ja, det er et andet af favoritparerne, Brian Watson og Karen Hardy fra England. Watson, der som nogen måske husker, snød Thornsberg og Toft fra amatørernes VM-titel i 91. Dengang med hans partner, Claudia Leone. Watson og Hardy vandt VM-sølv i fjor og viste storform i Blackpool med en anden plads, kun slået af det finske par Jukka Haapalainen Sirpa Suutari. Og her er netop vinderne i Blackpool finske Jukka Haapalainen Sirpa Suutari. Det kan give en lille fordel hos dommerne i aften. Avec mon meilleur ami, ouais, mais j'aurais du mal.
Det er det kanadiske par Jean-Marc Généreux og France Mousseau. Det vil være en stor overraskelse, hvis de er blandt de sidste seks i finalen. Jeg finder den her et forholdsvis sikkert medaljetip i aften, men det er mindst lige så interessant at se, hvordan det går i den interne duel mellem Thornsberg og Toft. Når de nu følte, at de ikke kunne komme videre med deres dans sammen, så er det ærgerligt, at begge har valgt at danse videre på henholdsvis tysk og engelsk licens. Men vi skal videre med den roligere og måske smukkeste af de latinamerikanske danse, rumbaen. Gillik med 11-tallet på ryggen har tidligere danset sammen med Charlotte Iding fra Danmark, derefter med Inga Haas fra Tyskland, som han blev verdensmester med fra amatører i 93, og nu er partneren altså Vibeke Toft. Nummer 1 er det australske par Paul Green, Karen Rufus. Australske par Jason Gilkison, Peter Roby, der har været med i de seneste tre VM-finaler med en femteplads som bedste resultat. Der danser sammen med Carmen Winchells tidligere partner Sandro Cavallini fra Italien. Og til en bifald fra et udsolgt der i Weberstadion for de smukke fortolkninger af rumbaen. Og derfra går det videre med den fyrige, den stolte Paso Doble. Læg mærke til, at Bianca Schreiber har hæftet en længere nederdel på sin dragt, og den bruger hun til fuld effekt i parzonen. Karpalainen og Suutari har været med i de seneste fire VM-finaler, og det er blevet til hele tre placeringer som nummer 4 lige uden for medaljerækken. Så deres ambition er helt givet ædelt metal af en eller anden slags i aften.
Der er ingen tvivl om, at der hviler et stort forventningspres på Galge Schreibers skuldre her på hjemmebanen i Halle. Selvom de lige er vendt tilbage til dansegulvet efter et lille års pause. Nu er der en dans tilbage til at overbevise de 9 dommer om, at man er blandt de 6, der skal til finalen. Det er Giant. Semifinalen er slut. Parerne skal ud til et velfortjent hvil, mens dommersedlerne bliver samlet ind, og de afgivende krydser talt sammen. De 6 par med flest krydser får udstedt returbillet til dansegulvet og finalen. Og imens er der lejlighed til at nyde den tidligere verdensmester i standarddans, englænderen John Wood, der sammen med Anne Lewis viser deres fortolkning med par værdige til en finaleplads. Og dejligt at konstatere, at både Thorensberg Top sammen med deres respektive makkere er blandt de sidste 6. Naturligvis også Galge Schreiber, Watson Hardy, finnerne og som sidste par australierne, Jefferson og Roby. Det er præcis de samme par, som udgjorde finalefeltet i Blackpool i foråret, så det blev netop de 6 par, der skal i gang med aftenens sidste cha-cha-cha, er helt som vinter. Der har skiftet dragt i pausen, nu let genkendelige i de sort-hvide nuancer. Allan Thorensberg har opnået målet for aftenen. En medalje allerede nu sammen med Carmen Winchell vil nok være for meget for langt. I Tyskland er der åben votering efter hver dans, så allerede nu får vi en indikation om, hvor i hierarkiet de enkelte par befinder sig. Og først skal vi have votering for par nummer 2, Jason Jilgeson, Peter Roby fra Australien. 9 mile, der 6. plads. Og det der, det må kaldes en klar og entydig 6. plads i cha-chaen.
bitte. So, ja, die Gelke und Schreibers Tour. Gelke ser tilsyneladende utilfreds. Det må være markeringen for et andet par, der kommer op. Men nu ser det mere rigtigt ud. Fem italer, og det ligner en sejr i Tatjaen. En god start på finalen for tyskerne. Og de fire. Så skal vi have markeringerne for Thornsberg og Winchell. Og den er med en majoritet af firetaller, og endda et enkelt total hos den japanske dommer. De markeringer bør give en fjerdeplads. De næste markeringer gælder englænderne Brian Watson og Karen Hardy. 2-1-taller og 3-2-taller, og det tyder på et close race om andenpladsen formentlig med det finske par. Men først skal der trykkes på knapper for par nummer 11, Paul Killick, Vibeke Toft. Dommerne virker ikke helt fortrolige med teknikken, så Killick og Toft bliver spændt en smule på pinebænken. Oh, ihr seid ja alle so blass. You are very white today. Og ligesom Thornsberg bliver det til et enkelt total, men ellers overvægt af femtaller, og det ligner også placeringen i første dans. I 3, i 5 og i 2. Og sidst markeringerne for par nummer 12, Jukka Haapalainen, Sirpa Suutari. De kan ikke fremriste Galke Schreiber førstepladsen, men måske blive toer. Vi får se. Igen problemer med teknikken. Men de får samme antal ettaller som Watson og Hardy, men en enkelt toer ekstra, så finderne lægger ud med en anden placering efter Galke Schreiber og foran Watson og Hardy, mens Allan Thornsberg lægger bedst ud i danskerduellen med en fjerdeplads mod Killick og Tofts femteplads. Og så er de seks par klar til finalens anden dans, sambaen. Spændende at se om voteringen fra første dans var et enestående tilfælde, eller om der allerede nu kan øjnes en tendens. Det australske par blev igen noteret for en 6. plads, og nu venter Galke og Schreiber spændt på deres markeringer. Hansi Galke og Bianca Schreiber. De 1, de 3. Og igen bliver det til 5 ettaller og en første plads til det tyske par, et solidt rygsted før de sidste tre danser.
Allan Thornsberg og Carmen Winchell blev noteret for endnu en fjerdeplads, og så skal der sættes tal på Watson og Hardys præstation i sambaen. Og som i første dans er der et tal hos den engelske og amerikanske dommer, men kun et enkelt total, og det rækker næppe til anden plads i sambaen. Paul Killig og Vibeke Topf blev vurderet til en ny femteplads, og så skal anden tredjepladsen i sambaen placeres, her hvor det kun er markeringerne fra Haapalainen Suutari, der mangler. Please enter, and here are the marks. Two, igen havner andenpladsen hos finnerne, og det betyder, at placeringerne i samba er præcis de samme som i cha-cha-cha. Og som det fremgår af skiltet her, et mønster er ved at tegne sig. Vi kan så se, om det bliver brudt i finalens tredje dans, rumbanen. Meget kan afgøres i den votering, der kommer nu. Bliver det til en tredje førsteplads til Galve Schreiber, så skal der meget til at fravriste dem ved en titlen. Gilgisson og Roby fik deres ventede 6. plads, og nu bliver markeringerne for Galve Schreiber kaldt frem. Og som det fremgår af publikums reaktion, de nu næsten obligatoriske 5-1-taler, den tredje førsteplads er i hus, og VM-titlen er godt på vej til Tyskland. Thornsberg og Winchell må denne gang nøjes med en femteplads. Watson og Hardy skal forbedre deres tredjeplaceringer, hvis de skal gøre sig håb om mere end bronze. Igen er de bedst hos den engelske og amerikanske dommer, og igen står de med 3 totaler. Og igen kan det vise sig at være et total for lidt i forhold til fingrene. Det bliver afgjort nu, hvor Haapalainen og Suutari bliver kaldt frem på gulvet. Et taler fra den hollandske og naturligvis den finske dommer, og så netop det total mere end Watson og Hardy, der giver finnerne deres tredje anden plads. Og status efter 3 danse, en enkelt variation over samme tema, Thornsberg og Topf bytter plads i rumbanen, danskerduellen er stadig åben. Allerede nu kan man konstatere, at der skal små mirakler til for at skabe ændringer i medaljestriden. Måske kommer de i passo doble.
Stolte og selvbevidste miner hos Galke og Schreiber blot en dans fra VM-titlen, mens Vibeke Toft hjælpes op fra gulvet efter passodublen. Men ingen tvivl om, at aftenen lige nu tilhører Hans Reinhard Galke og Bianca Schreiber. Og vi skal have aftenens fjerde votering for det tyske par. For Hansi og Bianca, couple number 8, please. Denne gang er det med 6 ettaller. En klar manifestation af, at netop i aften er tyskerne det bedste par. De vinder den fjerde dans ud af 4 mulige. Og naturligvis presser de så mange sekunder som muligt ud af den fuldt fortjente hyldest fra det begejstrede hjemmepublikum. Vi skal videre med voteringen denne gang for Brian Watson og Karen Hardy, par nummer 10. Og for første gang uddeler den engelske og amerikanske dommer ikke ettaller til Watson og Hardy, der indkasserer den 4. og 3. plads på stribe. Og dermed kan medaljestriden givet bilægges om få sekunder. En soleklar anden plads i pasodoblen til det finske par, der også har danset til den store sølvmedalje. De 1, de 2, de 3, de 3, de 2, de 4. De tre første placeringer er faldet på plads. Den sidste rest af spænding står i kampen om fjerdepladsen, hvor Killik og Toft kan placere Thornsberg og Winchell, men det kræver en plads i top 3 i sidste dans, Jive. Anderthalb Minuten Jive. Det sidste trin er danset i kampen om VM-titlen i latinamerikanske danse for professionelle i 1997. Og det er parret her, Hans Reinhard Galke, Bianca Schreiber, der overtager tronen efter Donny Burns gænger Fairweather. Det står klar, selvom vi mangler voteringen for Jiven, der i forhold til resultatet mere eller mindre er en formsag. Hansi Galke og Bianca Schreiber. Og man kan næsten se på Hans Galke, at de nybagte verdensmester gør rent bord. Hele 7 ettaller og sejr i samtlige 5 danse. Fortjent fuld til det tyske par. Sidste votering for par nummer 10, Brian Watson og Karen Hardy, der kan rejse hjem til England med en VM-medalje for 3. år i træk. Med et enkelt ettal kan det være, at de snupper andenpladsen i jiven foran det finske par. En lille trøst, selvom det intet ændrer i det samlede resultat. Og endelig det finske par. Og man skal helt ned og tælle tretaller i sammenligning med Watson og Hardy, og den falder ud til fordel for det engelske par. Og her er så et samlet vy over de 5 danse.
Thank you very much, competitors. En meget stabil rangering fra dans til dans med en femteplads til Poul Killik, Vibeke Toft, en fjerdeplads til Allan Thornsberg, Carmen Winchell og en indiskutabel sejr til Hans-Reinhard Galke, Bianca Schreiber. Sejren i aften er det ypperste, de har præsteret i en fornem karriere med VM-titlen for amatører i både 1989 og 90. Og nu kulminerende med verdensmesterskabet for professionelle og et efter de dansende legender, Donnie Burns, Gainer Fairweather. Og det er netop de 13-foldige verdensmestre, der overrækker mesterskabstrofæet til Galke og Schreiber, og på symbolsk vis giver Depeschen videre. Sølv til Jukka Haapalainen, Sirpa Suutari fra Finland, og bronze til Brian Watson, Karen Hardy fra England, efter en aften med noget af det bedste latindans, der overhovedet er vist på dansk TV. Mens resultatet af VM-finalen endnu en gang bliver slået fast, er det tid til at sige farvel til Gary Weber-stadion i Halle, og vi gør det med den obligatoriske sejrsdans med verdensmesterne Hans-Reinhard Galke og Bianca Schreiber. Fortsat god lørdag. Then you haven't any cold in store for your fleas and some fingers on your curse to the bin that you think. Then you haven't any chips on your feet. You're going to the thing from your looks, study comes on the bin. Then you go to get a bird of the box from the bat. Then you have to even tell you to love them or more. But when hunger comes out at the window, at the window, hunger. See how love lies out the door. Money makes a bird fall out the bird, fall out the bird. Money makes a bird go round the blinking, blinking sound. Money, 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 get a get, get a get. Money, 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 mark I get. Now rock all about that blinking, blinking, crossing sound. It's gold that makes a bird go round, makes a bird go round. Et latinamerikansk show, for nu skal vi se det par, der bliver nummer to ved Europamesterskabet i Nantes i Frankrig. Det er Poul Killik og Vibeke Toft. Mas você vem.
siden fik de en flot tredjeplads ved Europamesterskabet for professionelle i Nantes. Velkommen til Frederiksborghallen i Hillerød, hvor vi skal være med til at finde de første danske mestre i latinamerikanske danse for professionelle. Allan Thornsberg i billedet her, og Vibeke Toft er skyhøje favoritter til at hjemføre titlen. Men der er en anden grund til, at denne aften står i deres tegn. Desværre bliver det sidste gang, vi får lejlighed til at se dem sammen på dansegulvet. Desto større grund er der til at nyde deres enestående dans i aften, og inden vi tager fat på DM-konkurrencen, giver de danske verdensstjerner et par prøver på deres formidable kunde. Det her, det er jo en rigtig karakteristisk flamingo, spansk pasodoble, som er inspireret af Carmen. Ja, den er Vibeke her utrolig dygtig til at få en
fuld historie frem i det, de viser. Når det nu heller ikke er konkurrence, er der også en større frihed til at bruge både tøj og bevægelser til at udtrykke de ting, vi gerne vil med Pasodoblen. Helt sikkert. Man kan ligefrem mærke den spanske stemning på gulvet. Absolut en af Ellen og Vibes favoritdanser. Og man kan jo kun begræde deres beslutning om at gå hver til sit på, eller i hvert fald gå fra dansegulvet, når man ser sådan noget som det her. Helt sikkert. Jeg tror, der er mange, der er rigtig ked af det. Jeg tror, alle havde håbet, at de kunne blive ved til det sidste. Han havde nået at bide sig fast i toppen blandt de professionelle, blandt andet ved at vinde sølv ved europamesterskaberne i efteråret. Men nu er det altså slut. Fra Pasodoblen fortsætter Allan Thornsberg og Vibeke Toft over i rumbanen. Dansen, hvor kvinden både forfører og afviser manden. Utrolig smuk dans, som en meget sensuel dans, hvor man skal nyde både rytmen og linjerne. Store force, det er, at de er utrolig dygtige til at skabe en stemning omkring det, de laver. I forhold til den spanske dans før, som var helt fuldendt, så ser vi nu rummeren lige så perfekt med den stemning. Klogt og bevidst musikvalg til rumbanen. That's the time you must keep on. Det er jo en smule langsommere end det, vi kalder en konkurrencerumbanen.
Til sidst viser Allan Thornberg og Vivica Topp deres fortolkning af Tina Turners musik i en jive, hvor deres livsglæde og kreativitet kan komme til fuld udfoldelse. Det vi ser her, det er en American Swing Jive, der går langsommere end den jive, man danser i konkurrencedans. Og det er en tendens, der er ved at komme mere og mere frem. Helt sikkert, parne er utrolig vilde med at danse det her American Swing. Kendskærninger, I danser sammen for sidste gang i aften. Hvorfor vælger I at stoppe samarbejdet? Ja, altså, det er også et spørgsmål, som vi specielt stiller os selv i aften, for vi bliver nødt til at overbevise os gang på gang, at det er det rigtige, vi gør. Vi er kommet til den her konklusion, fordi vi har gennem længere tid følt, at det har været yderst vanskeligt for os at blive ved med at holde vores inspirationer oppe. I sådan en kunstnerisk sport, som dans er, og specielt fordi der er to mennesker, der skal forme en enhed, så er det uhyre vigtigt, at man konstant inspirerer hinanden. Og det har vi haft utroligt svært ved, og jeg tror, det er på grund af, at vi har haft 10 år sammen, og det sker naturligt mellem to mennesker, at man på et eller andet tidspunkt godt kan løbe tør. Så har vi selvfølgelig et valg, at vi kan enten lære at nøjes med den inspiration, der er tilbage, eller prøve at give os selv noget mere inspiration, eller også så kan vi helt naturligt skifte partner og prøve at få den naturlige inspiration gennem et andet menneske. Og det er altså det, vi har valgt at gøre. Men det er selvfølgelig yderst svært, for vi er utrolig gode venner og har utrolig mange gode oplevelser sammen. Så det er et valg, som kræver meget mod. Nu siger du oplevelser. Hvad er den største oplevelse, I har haft sammen? Det er meget, meget svært at sige. Vi har haft så utrolig mange gode oplevelser sammen. Jeg tror, at dansemæssigt har det nok været, at vi som amatør opnåede vores mål, hvilket var at blive verdensmestre. Vi har haft utrolig mange gode shows, specielt derhjemme, hvor folk har vist os varme og kærlighed, som har givet os nogle dejlige oplevelser. Sammen har vi haft personligt mange gode oplevelser. Så jeg ved ikke, hvordan man skal vurdere, hvad der er bedst. Der er så mange gode, positive sider, som vi vælger at holde ved alle sammen. Hvis jeg siger Edinburgh 92? Ja, det er klart, det er et af vores større glædelige begivenheder, vi har i vores hoved. Det er helt klart. Fordi vi nåede det et mål, som vi har sat os lige siden vi partnerede op sammen. Og når man når et mål, som er så stort og så vanskeligt at nå, jamen så bliver det helt sikkert en begivenhed, vi vil huske for resten af livet. Hvordan ser dansefremtiden ud for Vivica Topp? Ja, altså jeg er allerede gået i gang med min nye partner, som vi faktisk har kendt lige siden alderen jeg har danset sammen. Og vi er
startede allerede for en uge siden og håber på at komme i gang så hurtigt som muligt, hvilket vil sige British Open i maj. Hvis vi når det, vil det være fint. Når vi det ikke, så må vi se, hvad der så viser sig at være et godt. Hvem er partneren? Det er Paul Killick. Jeg tror, danskerne kender Paul Killick, for han har danset med Charlotte Eding på Danmark tilbage i 88 og var dansk mester i 88 for Danmark. Så jeg tror, danskerne måske kan huske ham. Allan, hvad så med dig? Ja, jeg skal også starte op med en lidt yngre pige. Det er Carmen Winchell fra Tyskland. Og hun kommer til Danmark, og vi skal starte op sammen her efter det her DM. Allan, når du som 70-årig tænker tilbage på din tid sammen med Vibeke, hvordan vil du så beskrive det? Altså, når jeg som 70-årig, der ved jeg, hvad jeg har lavet de 70 foreliggende år. Det ved jeg ikke nu, så det er yderst vanskeligt at sige, hvad jeg vil tænke, når jeg er 70. Men det vi gør nu og her, det er et valg, som vi prøver at skal lære noget af som mennesker. Og hverken jeg eller Vibeke kan ved, om det kommer til at virke. Men vi vil gøre det, fordi vi er overbevist om, det kommer til at virke. Nu skal I snart ud og træde den sidste dans sammen. Hvilke følelser rører der sig ind i jer? Når man er på dansegulvet, så er man danser, og så koncentrerer man sig så meget om dansen. Så på selve dansegulvet er det ikke nogen speciel oplevelse. Før og efter er der selvfølgelig mange følelser, som rører sig, det er klart. Hvilke? Både glædesfølelser og også følelser, som, hvor man føler, at man skal sige farvel til en hel masse ting. Altså, det er jo klart, det er virkelig svært for os i dag, fordi vi har utrolig stærkt venskab. Og lige nu, der føler vi, at vi skal give slip på det. Men det er det, jeg siger til Vibe, det skal vi ikke. Altså, der er ikke på nogen måde, at vi vil undgå at være venner fremover. Og det er det allervigtigste for os i øjeblikket. Tak skal I have. Der er stærke følelser involveret i aften, hvor vi nu skal i gang med selve DM, hvor fire par stiller op. Par nummer 51, Søren Pilgaard og Marie Christensen fra Aarhus. Søren Pilgaard og Marie Christensen. Med par nummer 52, Martin Götzsche, Dina Hoffmann, bosat i München, hvor de lever som dansinstitutter. Og med nummer 53, storfavoritterne Allan Thornsberg og Vibeke Thomsen. Come on, guess you got nothing to lose. Won't you let me take you on a sea cruise? Got to get to rock and get my head up. Allan Thornsberg og Vibeke Thomsen. Og endelig par nummer 54, Jesper Dalsgaard, Susanne Bjørnsson fra København. My shoes, it's no use in me singing the blues. So be my guest, you got nothing to lose. Won't you let me take you on a sea cruise? Got to get to rock and get my hat off the rack. Yes, but that's for Susanne Bjørnsson. Arrangørerne har barslet med en spændende nyskabelse, når det gælder afviklingen af DM-finalen. Kun to par er på gulvet af gangen, og så mixes der undervejs, så alle par kommer til at danse med hinanden mindst én gang. De to første par på gulvet er Søren Pilgaard, Marie Christensen og Martin Götzsche og Dina Hoffmann. Den første dans er cha-cha-cha. We may not go far, but you're as a star. Wherever we are, it's together. Wherever I go, I know he goes. Søren Pilgaard Marie Christensen var danske mester for amatører i 1994 og gik over som professionel kort tid efter. Amigos together. Thick and thin, all out and all in. And whether it's win, place or show. Mens Martin Götzsche og Dina Hoffmann er et nyere bekendtskab, uden den store amatørkarriere bag sig. Cha-cha-chaen er en enorm rytmisk dans, hvor at man ændrer programmerne hurtigst
Det vil sige, der er hele tiden modeting i cha-cha-chaen. Vi ser på gulvet her, nåede faktisk til samme runde i UK for ikke så længe siden. Så det ligner en jævnbyrdig duel, i hvert fald med de to par. Og nu er det så par nummer 63 og 64 på gulvet. Allan Thornsberg, Vibeke Toft og Jesper Dalsgaard, Susanne Bjørnsson i billedet her. Wherever we are, it's together. Wherever I go, I know he goes. That's right. Wherever I go, I know he goes. No fits, no fights, no feuds, and no egos. And we go together. Thornsberg Toft er store favoritter til at vinde. Spændingen handler mere om andenpladsen. Kamp om andenpladsen vil med de tre øvrige par. Ja, for mig at se bliver det spændende. Jeg tror, det bliver afgjort dans for dans. Så rytme her fra et andet nyt igen. Wherever we go, whatever we do, we gotta go through it together. Now we may not go far. Ja, tak. To fantastiske cha-cha-cha. Det er jo lidt usædvanligt, man er startet med cha-cha-cha. Normalt er samba den første dans, man lægger ud med. Jeg siger forkert, at vi skal have samba, det fører jo ellers godt. Samba, tak skal du have, Allan. Det er åbenbart traditionen fra England, man har taget med her til Danmark. I England starter de altid med cha-cha-cha først. Anden dans er så sambaen, og på gulvet er de to formodet bedste par. Søren Kildegård, Marie Christensen og Allan Thornsberg, Vibeke Toft. Det vi ser Søren og Marie danse her i promenadeløb, det tror jeg vi kommer til at se i samtlige af de fire par. En variation der er meget brugt her i samba. Allan og Vibeke laver den også her. Ja, tak til de to par, og vi skifter. Ja, vi fortsætter med den næste pulje, der består af Martin Götzegine Hoffmann og Jesper Dalsgaard og Susanne Bjørnsson. Jesper og Susanne, her er det nyeste af de fire par. Ja. På 9 måneder har de danset sammen, så det bliver spændende at se deres fremtid inden for de professionelle rækker. Jesper er jo mange gange Danmarksmester i junior- og ynglingerækken, men nu her som professionel.
non vedi più. Da alcuni passi è un riso, sembra di più. In notte è un volto strano, ma il fuoco di un cerino mi sembra il sole che non ami. Perdono, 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 io soffro che ancora di te. Perdono, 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 il male l'ho fatto più a me. Afviklingsformen her giver både dommer og publikum og seer lejlighed til en direkte sammenligning mellem parrene. Og de næste par, man kan sammenligne, det er Allan Thornsberg, Vibeke Toft og Martin Götze, Gina Hoffmann i rumbanen. Tilbage til den romantiske rumba, hvor det igen er rytmerne i hofterne og de flotte linjer, vi skal lægge mærke til. Tidligere på aftenen, så kan vi se, at den her rumba går i et hurtigere tempo end før. Ja, når man ser det her, er det jo endnu mere trist, at Allan Thornsberg fremover skal danse på tysk licens og Vibeke Toft på engelsk licens. Og så er turen kommet til Søren Pilgaard, Marie Christensen og Jesper Dalsgaard, Susanne Bjørnsson. Turneringen, som samtlige parrene skal danse, det er jo den British Open, som vi kører omtalte før. Der ligger i maj måned i Blackpool. En af de mest prestigefyldte turneringer overhovedet for de professionelle. Helt sikkert. At vinde den, det er flottere end at vinde et verdensmesterskab. Og næst sidste dans er spansk, Matador-dansen Paso Doble. Først på gulvet er Martin Götze, Gina Hoffmann og Søren Pilgaard, Marie Christensen. Værsgo til Paso Doble. Thank you.
det er den klassiske Spanish Tipsy Dance, hvor der er highlights. Der. Flot passedoble fra både Martin Götze, Bine Hoffmann og Søren og Marie. Men nu står Adam Tornsberg og Vibeke Toft klar til at danse deres sidste passedoble sammen. Og med på gulvet er Jesper Dalsgaard og Susanne Bjørnsson. Adam og Vibekes første pasodoble, så kan vi se, hvor meget tøjet og musikken kan ændre en pasodoble. De her er i en helt anden stil. Den mere klassiske pasodoble, kan man godt sige. Det er også en af Jespers bedste danse, vi ser her på Sudoklen. Igen en flot præstation af Allan Thornsberg og Vibeke Toft i en af deres bedste danse, pasodoblen. Vi vil nærme os slutningen på DM-finalen. Vi mangler kun den sidste dans, Jiven. Og de første par på gulvet er Søren Pilgaard, Marie Christensen og Allan Thornsberg, Vibeke Toft. I'm gonna jump down, turn around, pick the bale of cotton. I'm gonna jump down, turn around, pick the bale of hay. Oh, Lordy, pick the bale of cotton. Oh, Lordy, pick the bale of hay. Oh, Lordy, pick the bale of cotton. Oh, Lordy, pick the bale of hay. Me and my buddy gonna pick the bale of cotton. Me and my buddy gonna pick the bale of hay. Me and my buddy gonna pick the bale of cotton. Me and my buddy gonna pick the bale of hay. Oh, Lordy. Tilbage i hurtigere tempo igen i jern, selvom den har ændret sig de sidste år til at blive en langsommere.
Synd er det, vi ser dem her for sidste gang i deres stjerne. Jeg giver et ordentligt klart, det var deres sidste dans. Ja, som du siger, er der danset af for Allan Thornsberg og Vibeke Toft. Men de skal nok få deres velfortjente hyldest. Først skal Martin Götzsche og Gina Hoffmann runde DM-finalen af sammen med Jesper Dalsgaard, Susanne Bjørnsson. Hård turnering for parrene. Så man kan se, at de har stadigvæk kræfter her i den sidste diale. Og det gør jo også, at vi får bedre dans at se. Helt sikkert. Ja tak. Giv dem en ordentlig klap også. DM-finalen er danset færdig, og dommerne kan aflevere deres sedler til beregnerne, som kom frem til følgende resultat. Allan Thornsberg og Vibeke Toft bliver suveræne vindere med førstepladser hos alle dommere i samtlige fem danse. Søren Pilgaard og Marie Christensen vinder sølv med 14 point, foran Martin Götzsche Gina Hoffmann med 15, og på fjerdepladsen Jesper Dalsgaard Susanne Bjørnsson med 16 point. Og her på falderevet et par ord fra Allan Thornsberg. Det kræver mod at gøre det, vi gør. Men jeg har sagt til Vibeke 10 gange i dag, det er det rigtige, vi gør. Og det vil jeg sige igen, det er det rigtige, vi gør. Tusind tak for 10 år. Ja, vi er mange, der er kede af det. En vemodig og værdig afsked med et stort par, og naturligvis slipper de ikke for en sejrstand. Med billederne af Allan Thornsberg og Vibeke Toft, siger Jane Møller Ringgaard og John Hansen farvel og tak fra Frederiksborghallen i Hillerød. Pero tú llevas también sabor a mí. Si negaras mi presencia en tu vivir, bastaría con abrazarte, conversar. Tanta vida yo te di, que por fuerza tienes ya sabor a mí. No pretendo ser tu dueña, no soy nada, yo no tengo vanidad. De mi vida doy lo bueno, soy tan pobre que otra cosa puedo dar. Pasará más de 1000 años, muchos más. Yo no sé si tengo amor, la eternidad, pero allá tal como aquí, en la boca llevarás sabor a mí. Thank you.
no pretendo ser tu dueño, no soy nada, yo no tengo vanidad de mi vida, doy lo bueno, soy tan pobre que otra cosa puedo dar, pasará más de mil años, muchos más, yo no sé si tengo amor, la eternidad, pero allá tal como aquí, la boca llevará sabor a mí.